Hej Katrine. Hej. Hej. Katrine, du går jo på Kongsgård Efterskole. Ja, Hvad har det betydet for dig? det har betydet, at jeg har fået et rigtig stort vægttab, og jeg har fået de fedeste venner, og man får mega meget selvtillid af at gå på Kongsgård Efterskole. Og da jeg startede på Kongsgård Efterskole, der kunne jeg ikke engang løbe 500 meter, til at lige pludselig at kunne løbe 15 kilometer uden at stoppe. Så man får simpelthen så meget selvtillid og troen på sig selv. Det er virkelig dejligt. Ja. Du snakkede vægttab. Hvor meget har du tabt dig? Jeg har tabt mig 35 kilo på de 2 år, jeg har gået her. Ja. Og det er jeg rigtig glad for. Ja. Hvad med venner og sådan noget? Er det noget, du... Altså, man får seriøst de fedeste venner, fordi man er sammen om den samme ting, altså vi er alle sammen ens. Vi er her alle sammen for at tabe os. Så det er jo den perfekte måde, synes jeg, man har fået venner på. Det er, at man har det samme mål. Ja. Hvad synes du, der har gjort Kongsgård helt specielt? Hvorfor valgte du Kongsgård? Jamen, jeg kunne godt se, da jeg inde på Kongsgård, at jeg gik den forkerte vej med min vægt og sådan noget. Jeg gik til diætist og sådan noget. Og jeg synes bare ikke, det hjalp. Så jeg søgte på en hel masse efterskoler, og så valgte jeg Kongsgård Efterskole, fordi den havde meget med vægttab at gøre. Og der stod også, at man får meget selvtillid, fordi jeg havde ingen selvtillid, da jeg startede på Kongsgård. Og det har jeg nu, synes jeg selv. Jeg har fået meget mere selvtillid, end da jeg startede. Ja. Super. Tak for det. Det var så lidt.